Og så alle sammen, og velkommen til episode 24 af Dinius Disciple. I kan tage tallet 24 plus 1, og så er det altså det antal packs, vi åbner den her episode ud på. Nej, det er faktisk løgn. I finder ud af, hvorfor. Når vi er kommet igennem de her 81 plus play picks, som jeg har skrabet sammen. Vi har trods alt fået et par point. Tror også, jeg skylder et par packs for tidligere. Vi er i gang med Weekend League lige nu. Det bliver ikke færdiggjort i den her video. Men det bliver færdiggjort i den næste video, der kommer. Der skal dog stadigvæk ske ting i dag. Så det kan I se frem til. Kan I stadig lide videoen, smid et stort like. Eller kan I stadig lide serien nok med, at jeg skal se. Hvis I allerede nu kan lide videoen, så er det imponerende. Så er det bare fordi I godt kan lide mig. Men ja, 25 play picks. Det er det, vi åbner ud på. Så kommer jeg til at se mit hold. Så skal vi i gang med Weekend League. Og så ved jeg ikke rigtig andet. Men ja, 25 play picks. Der er ikke længere Foot Birthday ud. Der er stadigvæk nogle fede kort. Breaker Breaker Van Dijk. Maximang Freeze. Rule Breaker Di Maria. Timothy Group Stage Messi. Gode kort. Kan vi hive nogle af dem? Wow, god start. Eller kan vi hive noget foder? Som blandt andet Hyung Min Son. God start. 87. I den første, knap så godt. I den anden, vi skal egentlig bare... Vi har allerede fået tømt klubben lidt ud. Nu skal vi have lidt ind til foder. Det er ikke fordi, vi mangler coins eller noget, men jeg tænker ikke, der... Det ved jeg ikke, der er allerede nu SBC'er ude, hvor jeg er, der... jeg er fristet. Problemet er, mange af dem er midtbanespillere. Ja, det er vi... den er cheeky. En 84 eller en inform. Ved du hvad, vi tager Dark her inform. Man ved aldrig, hvad de kan finde på med sådan en inform der. Vores midtbane består Rooney, Seedorf, Fær. Vi har så god en midtbane i det, vi får en walkout, det kører. Men der er også kort til Renato Sanchez og Arturo Vidal, som jeg er fristet til at lave i det, vi får en 85. Det kører godt nok, det her. Men jeg tror ikke rigtig, det er nødvendigt. Så jeg håber lidt, at EA kunne være gavmild og eventuelt smide, det ved jeg ikke, et icon player pick ud, eller en icon pack, eller et eller andet i løbet af den næste uges tid, som vi kan bruge noget af det her fantastiske foder på. Ellers bare et eller andet. Det er ikke fordi, den her serie, den skal regne i icons, men vi skal jo bruge vores coins på et eller andet. Og vi må ikke købe spillere, så jeg spørger sig oplagt. Er det packlocket måske? Det kan noget, det her. Begynder at falde lidt, hvis vi får stadig 83. Vi er stadig et par stykker tilbage. Får en Timo Werner her, det var godt i starten af spillet, kan jeg huske. Går han trods alt for lidt mindre, desværre. Men stadig, jeg synes, det har været godkendt. Thiago Silva, grønt link, 85 rated. Jeg kan slet ikke klage. Okay, glem at sige, jeg kan godt klage. Og endnu en walkout, Verratti. Altså, det er jo vildt. Prøv at se, alt har bare været worth her. Okay, ikke William, han har lige lykkelig glemt. Jamen, vi kører videre. Ud af 25, så tror jeg lige meget hvad, vi kan sige, vi er rimelig godt tilfreds. Selv hvis vi endte med ikke at få en 1-84 plus fra nu af. Det håber jeg dog ikke er tilfældet. Får vi en Alonso her? En Visca her? Nej, nu får jeg sikkert ikke en 1-84, gør jeg det? Okay, der var en til. Tak. Det havde jeg brug for. Kan vi pakke ind det nye måske? Zlatan. Han er i hvert fald ikke ny på nogen måde overhovedet. Camavinga. Et eller andet. Vi tager en Chesney, det er fint. Di Maria. Van Dijk. Noget. Nej. Asensio. Hvad er der tilbage? Et enkelt stykke, så vi har været igennem 25. Det er fint. Vi får en 84 igen. Det der, det var i hvert fald 100% worth. Masser af workouts. En del 85. En del 84 inform. Jeg kan ikke brokke mig. Vi gemmer selvfølgelig i klubben. Og så havde vi nemlig en pakke ekstra. Og den her gang, der er det en foot fødselsdag festpose ting. Masser af effer. Og forhåbentlig kan der ligge noget godt heri. Det er ikke altid festposerne har forkælet os på den her account. Så lad os håbe, at packlocket det kan vende i en festpose. Lad os starte med workout. Det føler I for. Fedt. Det bliver en what if. Det kan jeg leve med. Argentina, Pereira. Vi tager det. Selvfølgelig, Alejandro, det havde været rimelig godt at få Alejandro Gomez. Men Pereira, ja, det er egentlig ikke et dumt kort. Han kan også spille CM, hvis det skulle være. Det er bare et sted, vi er rimelig godt dækket ind. Så jeg ved ikke rigtigt, om han kan spille sig på holdet. Fedt kort. Men jeg kan se, at hans pris på footbend blot er 40k. Så jeg kan ikke forestille mig, at der er nogen mulighed for, at han får en upgrade. Tænker Udinese, deres tid er løbet ud og så videre. Så han må forblive 87, som 89 skulle han have været rigtig, rigtig god. Ja, vi gemmer ham i klubben. Og hvis I troede, I var færdige med at se pack, så tog I rent faktisk fejl, inden vi hopper ind og ser holdet, så bruger vi lidt det foder, vi har fået for de her 25 upgrade packs, og laver en 585. Og ja, nogle af de kort, vi kan få, blandt andet den her Team of the Group Stage Messi, What If Sancho, Inform Kimmich, som der så fint står, 11 spillere kan vi få for 11 forskellige promos. Jeg må indrømme, jeg forventer ikke rigtig det store, men lad os se. 585. Det er content, indholdet, det giver som regel bare en masse, vi kan putte videre ind i andre SBC'er. Men vi tager da chancen, og forhåbentlig får vi noget godt. Vi får... En indenform ligner det, og det bliver England, det bliver Danny Ings. Ja, lidt blandet, men han igen, han kan bruges til den her Icon SBC, eller et eller andet, jeg bare sidder og venter på, skal komme. Danny Ings, det åbner. Ronaldo kunne potentielt ligge bagved. Mbappe kunne ligge bagved. Neymar kunne ligge bagved. Realistisk set ligger der nok bare nogen fra Tyskland og Spanien bagved. Det er fair, det tager vi med. Lad os se, at I er i gavehumør. Danny Ings og en...
Vi får sådan tilbage. En 87 Laporte, 285. Alt i alt, det er faktisk okay. Jeg havde frygtet for værre. Ikke nogen fra Spanien eller Tyskland, hold op. Jeg har set værre. Lad os bare sige det sådan. Så jeg tager det og putter de her spillere ind i en eller anden SBC. Det kan være, at det bliver en af dem her, der ligger og bare lige pludselig tiltaler mig. Der er noget over Vidal. Han linker bare slet ikke, og vi har ikke rigtig behov for det. Og så alligevel, han kunne faktisk godt linke en smule. Åh, det udelukker jeg ikke. For vi har jo fået lavet Palacio. Lad os nu bare tage et kig på det hold, inden vi hopper i gang med en VL-kamp. Og det hold, det ser nu sådan her ud. Der er nemlig sket lidt. Vi har ændret formation, og vi er faktisk bænket på Dolski. Lidt synd. Men Palacio er indkommet, og han er virkelig, virkelig god, synes jeg. Hurtig, fantastisk dribler. Et okay spark. El Shaarawy nu off-camp, men 7-camp går også anden. Og en ny vensterbak, endelig, Inge Alexandro. Og jeg skal love for det her Henry-kort, som vi kunne clickbait med Calham Angri. Men det gør vi ikke, for vi er... sådan er vi ikke. Rico her, han er altså indkommet. Og sikke et hold. Jeg havde lidt håbet på, at vi kunne få Lunin på mål, faktisk. Fordi så kunne vi sælge, smide Courtois væk, gøre et eller andet der. Og så kunne vi have et fuld farvehold, i stedet for så har vi sådan et normalt, kedeligt guldkort på mål. Men sådan er det. Vi kan godt lige hurtigt tilføje Pereira her til reserven. Jeg kan ikke forestille mig, han får spilletid. Men han ved da længe grøn til den her Palacio, hvis det skulle være. Men ja, Vidal på det her hold. Kunne det være en mulighed? Så kunne man smide Seedorf derned, og så smide ham ind i stedet for færre. Rooney falder godt nok i kemi. Det kan være, der er en eller anden måde, jeg kan få mere kemi ud af det. Men jeg udelukker ikke at lave Vidal. Men ja, ingen ændringer på det hold der, vi lige har set. I det, vi går ind til vores fjerde weekendlig kamp. 3 sejre. 0 nederlag. Lad os se, om vi kan få vores fjerde sejre. Og lad os se, om vi kan holde det høje niveau op. For indtil videre, så har vi faktisk gjort det rimelig godt, vil jeg selv sige. Lad os se, indtil videre har vi vundet de fleste kamp. Og med de fleste, så har vi vundet dem alle sammen. Og det her hold, det er lidt mærkeligt. Det er spændende. Lidt mærkeligt. Lad os se, hvad han kan. Og Dinho bliver fundet af Palacio. Og når Dinho først er afsted, så er der ikke noget, der bremser ham. Undtagen ham der. Det er åbenbart. Går den bare igennem? Okay, det er simpel fodbold, men det virker. Hvorfor hopper vi? Der er ikke nogen grund til at hoppe. Nå, vi kommer bagud, fordi han åbenbart har Prime Iniesta på holdet. Den bold der, fair play, Haaland, den brænder han ikke. Det er det, jeg godt klar over. Det går umiddelbart ikke så godt det her. Den der Haaland der, den stopper jeg ikke. Hvorfor skal jeg også møde en god spiller? Come on. Ja, sikke en vinkel at filme Haaland, det kan jeg godt se. Jeg er 2-0, og jeg har svært ved at se, hvordan vi skal vinde den her kamp. Det er lidt irriterende, men han er ret god. En af grundene skulle være, at vi har ham her, Ronaldinho. Men dommeren er ikke lige på vores side, så er det også svært. Dinho igennem. Der må simpelthen være noget, tak. Jeg forstår ikke, hvordan der ikke var straffet før. Nu er der så straffet der, og det kan der ikke være to meninger om. Ramos tror, han skal tage. Altså, det burde han sikkert, men vi giver den til Ronaldinho. Laver den der klassiske, og vi kan ikke brænde på den. I ved det. Det begynder at blive akavet, fordi jeg tror også, vi brændte sidste episode. Og det er ikke så godt, for vi bad 2-0. Så det er bare typisk. Selvfølgelig så brænder vi nu. Bang, Rooney, tip den, tip. Okay, han rykker keeper og bliver belønnet for det. Det er faktisk lidt irriterende. Nu burde vi virkelig have scoret et par mål, og det har vi ikke gjort. Og nu begynder jeg at tænke, vi taber. Det er simpelt, men effektiv FIFA, han spiller lige nu. Og vores, det er mere kompliceret. Nu står den 3-0, fordi han skrubber hans chancer, og vi brænder vores. Så, ja. Yeah. Videre afsted. Palacio. Hvorfor fløjter han der? Come on. Okay. Bade 3-0 i pausen. Jeg synes, jeg er bedre end ham, men det kan jeg ikke bruge til noget, for han har haft 3 skud og skubbet 3 mål. Åh, FIFA er bare sjovt. Really? 4 ud af 4? Yep, 4 ud af 4. Jeg forstår ingenting. Men den der Haaland, der er ikke en grund, der er en grund til, at folk taler ham op til at være the next big thing. Fordi hold da op, den er godt nok god. 4-0, og jeg synes, jeg er bedre. Måske er jeg bare ikke bedre. Please, ikke være offside på Dolski. Okay, jeg tror legit på comebacket. Åh, okay, så skal du ikke gøre det der. Kaler fik et chok. Okay, se, en halv time tilbage, bagud med 3. Det kan lade sig gøre. Det sker nok ikke, men det kan lade sig gøre. Tilbage, Dinho. Den lever. Tilbage, videre. Der er den. Der er Palacio spidsvinkel, men jeg tror på dig. Åh, det er bare forskellen. Hans Haaland sparker den der ind, men min Palacio sparker den igen. Podolski, skyd, blokeret, great. Podolski, finessen, Lucas. Og really, den bliver rettet af. Og hans nøje reagerer bare som en Spider-Man alligevel. Please press, come on. Podolski, El Shaarawy, cutback. Der, og redu... Okay, så kommer vi heller ikke til at vinde. Podolski, okay, nu er den der. Der er bare ikke så lang tid tilbage. Det er godt nok vildt, vi ender med at tabe den her, men lad os nu se. 7 minutter. Hold pres til. Jeg giver ikke op. Sidste chance. Og det skal bare passe, vi skruer til 4-3. Så, okay, igen, vi brænder bare. Den her kamp, den er opsummeret på det der. Vi skruer ikke
på vores chancer. Og det må man jo bare sige, det gjorde vores modstander i hvert fald. Taber simpelthen 4-2, og jeg synes ikke, det var en specielt god spiller, men det brændte straffespark, det fik konsekvenser. Alle de andre brændte chancer fik konsekvenser. Så fra 3-0 til 3-1 i Weekend League, den tror jeg vist bare lige, jeg skal sove på. Jeg har nu fået sovet, jeg er frisk udhvilet, og jeg er ifølge mig selv genial. Jeg giver i hvert fald lige noget ekstra content, fordi efter at have sovet lidt på nederlaget i går, som tog hårdt på mig. Det gjorde det sådan set ikke. Men vi laver den SBC, fordi vi har coins nok til det. Jeg snakkede lidt om ham tidligere i den her episode. Jeg overvejede ham ting, hvordan skal jeg rigtig linke ham? Og sådan, Men jeg fandt faktisk på en idé. Men ja, lad os lige nyde den her animation af det her kort. For hold nu op et kort. Hold nu op nogle stats. Jeg tror, vi snakker sådan 500.000 eller sådan noget, men du får virkelig også noget for coinsene. De der stats, det er vanvittigt. Plus, han har 5-stjerne skills. Og jeg så tænker jeg bare, at han passer perfekt ind i den her 4-3-1-2-formation. Så velkommen til Vidal. Jeg håber, du kommer til at nyde dit ophold. Og lad os lige kigge ellers, hvordan ser det ud in-game. Er du bare lige så vanvittig, som jeg tænker, du er? Høj, høj, 1-4-5-4, god start. Det her, ja, det gjorde ham ikke dårligere at kigge på det her. Alt er bare grønt, altså. Det er imponerende, hvor god han er uden for bolden, og så hvor god han også er på bolden. Ham glæder mig til at prøve, men hvordan skal han helt præcis linke, tænker I? Det er jo der, jeg føler selv, jeg har bigbrainet. Jo, han kommer direkte ind af Stat og Leroy Fair, og så bænker vi Kleiber for det her Hakimi-kort. Han er normalt højre midt, men han kan da sikkert sagtens spille back. Er han lidt offensiv? Måske. Men den her formation, den er også offensiv. Så det er lidt et sats, jeg tager. Det er det der 100% med, at jeg tænker, at jeg vil simpelthen have det der Vidal-kort. Nu er han kommet til, og så håber jeg selvfølgelig, at det her det går ind og kan give mig et godt resultat i Weekend League. Ellers så må jeg gøre et eller andet, hvor jeg sætter for eksempel Seed off her tilbage på defensive midt og Kleiber ned på bakken, hvis Hakimi nu fejler fuldstændig. Det tager vi til den tid. Men ja, lad os hoppe ind i en Weekend League kamp, og lad os se et, hvad modstanderen har. Ja, okay, det har vi set et par gange før. Og lad os se, hvad den her Vidal kan, fordi han er trods alt den mest defensive. Jeg er ret sikker på, at nu har alle vores tre midtbanespillere høj, høj work rates. Det ved jeg ikke rigtig, hvordan jeg har det med. Det må vi se på. Bruno Pérez op på vingbakken, så jeg forventer femmands. Jeg glæder mig allerede. Eller ikke på vingbakken, på højre ving. I ved, hvad jeg mener. Han kan nok femmands. Der er lidt for meget plads der. Godt taget, Courtois. Må indrømme, jeg ikke havde forventet, du tog den, men okay, fair play. Oh, han er fri. Palacio ligger herinde. Skudfinden. Åh ja, du kunne bare se, hvor Rand vil komme ind og blokere den der, desværre. Vidal ligger her. Skal vi se, kan Vidal noget? Lidt for meget midt på Arturo, men det var okay. Rooney, kig op. El Shaarawy. Godt lavet, El Shaarawy. Hvor er det bare smukt lavet. Keeperen ligger sig. Det forstår jeg godt. 1-0. Fortjent. El Shaarawy på tavlen. Okay, Palacio. Åh, det er godt lavet. Der er plads. Det er også fint forspil. Vi bevarer den. El Shaarawy. Der er lidt for mange blokeringer, den der kamp, synes jeg. Mbappe, Ronaldo, den sparker han ind, gør han ikke? Ah, come on, really? Er det virkelig bare så simpelt? Well, det er det jo tydeligvis. Rooney. Der, og virkelig for en tackling, så er den der. Skam. Får vi den der i det mindste? Lige tilbage. Over her, Dinho. Der bliver bare blokeret, og det er bare Varane igen. Ikke lige været den sjoveste første halvleg, fordi vi ikke er foran. Vi spiller bedst, men det der med bare står angribe over for 11 spillere, og så bare vente på, at han kører kontraen på Mbappe og Ronaldo. Det er seriøst forfærdeligt, og det er også decideret kedeligt. Men så længe du selv har det sjovt, så er det fint. Videre, Dinho finder Palacio, og jamen, altså jeg ved godt, det der 60-stjernes svag fod, det er en ting. Det føles ikke sådan. Okay, han er virkelig god med venstre, og nu står den 2-1. Og det er jeg meget glad for, jeg magter ikke tabe til det her femmands kontra halvleg. Palacio, videre, Rooney, videre, Dinho, det er godt lavet, Ronaldinho, så står den 3-1, og hvilket perfekt udført angreb, kom, pause for mig, mens jeg lidt danser på dig, gør det til 3-1, du må gerne quit, går du rent faktisk, nej, ved du hvad, jeg tror, nej, han spiller femmands, de quitter ikke, det er dem der lige, om så, når jeg lige har brugt 70 minutter på at kede mig selv ihjel, så skifter jeg til en lidt mere offensiv formation, så kom, bring it on, jo, jeg mente ikke, se, jeg havde styr på den. Okay, han er lidt for fri. Okay. Cancelo, venstrebenet. Jeg ved ikke hvordan. 72 skud, det med højrebenet. Fedt. 7 minutter tilbage. Og han er faktisk en decent spiller, når han ikke spiller 5 mands. Der kan man bare se. Jeg kan ikke lide det her. Vidal, dit monster. Tak, Vidal. Tak. Og Vidal igen. Du klutcher. Jamen, det er fint. Det er altså en mand, der har sat konstant pres til, og det virker næsten, hvis det ikke var fordi, jeg havde Vidal til at bare støvsuge alt derinde. Og der er Dinho afsted, og så skal den kamp lukkes, Dinho, min ven. Den skal lukkes. Bang, bolul, og læg den ind til 4-2. GG's til modstanderen. Det virkede for ham, den gik væk fra femmands, men ikke nok, og det var for sent, og det fryder mig rimelig meget. Så det hele, det slutter her. Han gik ikke engang væk fra femmands. Han satte bare pres på, så fryder det mig endnu mere. At jeg vandt. Bare man var bagud med to nærmest hele kampen. Men han sagde sådan, nej, jeg bliver bare fem mands. Det er bare min formation. Så var du også fortjent at tabe. 4-2, 4-1 i Weekend League. Vi tager det.
Og ja, jeg må indrømme, jeg er kæmpe fan af det her hold indtil videre. Henry på venstre bak, fantastisk. Vidals første kamp bestemt også godkendt. Og allerede nu, så synes jeg, Palacio, han gør det virkelig, virkelig godt. Men nu må vi se. Der er stadig 25 kampe tilbage. Weekend ligger næste episode. Der kommer I til at se, hvordan det sådan slutter. Kan vi få Elite igen? Bliver det Gullet? Det må tiden vise. Vi er i hvert fald nået til vejs ende af den her episode. Nummer 24, så næste episode 25. Det er ret vildt. At din så simpelt kunne I lide den. Fortsæt lige serien og så videre. Smid et kæmpe stort like på den. Masser af content i den her episode. Det håber jeg, I kunne lide. Subscribe også rigtig gerne, hvis I er ny på kanalen. Og se spændende svar igen næste gang. Hej hej.